Mine damer og herrer, jeg skal undskylde, at jeg allerede begynder at spille nu. Især til jer, der ikke er færdige med at spise. Men Allan, han har sgu fået så mange tilmeldinger, så jeg skal lave et show nede under bagefter. Så når jeg er færdig heroppe, så går vi ned under jer, der ikke har fået nok, eller jer, der har fået for meget. I kan bare skrive hjemme, ikke? Men så finder vi ud af, at du er sammen nede under os, hvis det er. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosse, min mor var normal. Men da de kørte af mig, sagde mor til mig: wow, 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 hvad gør vi nu? Ja, hvor der er rolig bild. Den skal være, der kender den. Den er også helt ny, den her. Jeg gik i skole i mange år. Røg på fabrik og fik mavesår. Men så en dag sparkede bossen mig ud. Wow, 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 hvad gør man så? Og så fik vi halvdelen med. Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted fra stad til stad, og gadens løse fugle, de fløjte og sang: wow, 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 hvor skal vi hen? Okay. Prøv, er det eneste, I kan, den sang? Mine damer og herrer, hvis vi nu forestiller os, at den rigtige Larsen havde drukket 40 bajer og røget en ordentlig stråhat, og han skulle skrive vers til denne sang i den tilstand, så tror jeg, det ville lyde sådan her. Jeg tror, I alle sammen kan følge med. Wow, wow, wow. Så en dag gik jeg op til ministeren og sagde: du der, må lige fødderne ned og tage kasketten af. Hvad? Kan du ikke se? Det hele er ved at gå fuldstændig af kur. Wow, wow, wow. Så hvad gør vi nu? De gamle skur. Nå, der er også nogen, der kunne. Men ja, grinte bare og sagde dig: du kan sgu, hvor fanden vi var. Wow, wow, wow. Så det gør vi nu, lille du. Tak, tak. Tak skal I have. Og mine damer og herrer, til jer, der ikke har hørt det før, så når jeg er ude at spille, så lader jeg gerne publikum bestemme, hvad vi skal høre. Der, ja. Er det første gang, du prøver at være sjov? Så jeg håber, du har et arbejde til hverdag. Fordi det, er okay, så det er selvfølgelig en stor fordel for mig, hvis det er noget med Larsen. Se en by fra Tom. Ja, ja. Vi skal hygge os, ikke? Der var en, der sagde Langebro. Det var dernede. Det er super. Hej, piger. Har I fået god mad? Ja, tak. Okay. Brug rundt på hinanden. Og du kommer op, du skal have det hele med. Det er super. Vi napper Langebro. Så er det lang tid. Da jeg gik ud over Langebro, det
og stod og græd. Hvis du tør, så kom med mig. Nej, hvor hyggeligt. Jeg gik, bare kom ind. Jeg gik forbi dæmonernes bord. Ud fra Kofod skole, der stod en helt flok og drak sig ihjel. Hvis du tør, så kom med mig. Det skulle meget godt klare, selvom vi spiser også. Jeg mødte en, der gik rundt med vågner. Hun var Jehovas vidne. Hun rappede jordakker under i dag. Hvis du tør, så kom med mig. Jeg står og sjatpisser heroppe, og jeg synger, det er skide godt, det. Ja, ja, men I har da ligesom mig. I har også taget den der scene, jeg blev på, så det går nok. Jeg så en kvinde, der løb efter sin mand. Hun havde sig skældet øjne. Hun råbte, hey, du har stjålet mit liv. Hvis du tør, så kom med mig. Velkommen. Hvis du tør, så kom med mig. Hvis du tør, så kom med mig. Der er jo en ting, man ikke må glemme sådan en dejlig aften som i aften. Det er hyggen, mine damer og herrer. Skål! Det er der kan, tør vil jeg må. Ja, jeg skal lige sige, normalt så plejer jeg at vælge en masse bajer ned, men jeg er sgu stoppet. Nu vil jeg sgu til at opleve noget af det, jeg oplever. Så skål til jer. Og til jer, der ikke drikker, kan jeg kun sige, at husk, I får slet ikke glæden ved at få det bedre hen ad formiddagen i morgen. Skål! Hvad skal vi så høre? Ah, om lidt bliver stille. Stakkels Jim, nummer 69. Her napper vi. Åh, den er hård her fra morgenskolen. Jeg kørte sgu lige galt. Eller min bil, den ville ikke køre mere ude på motorvejen. Så det var sgu da hele måde at i en taxa. Vi tager en lille kort. Stakkels Jim. Og få du var
slætterne og stammens gamle mænd, de synger til stjernerne, da det aldrig skete igen. Tusind tak. Tusind tak. Jeg skal lige spørge, er det for højt? Jeg ved mere, at der er flere ældre mennesker her, kan jeg se. Nej, nej, de kan selv skrue op og ned, jo, så det. Ja, kom ind. Skal der ikke stå det ud af kæde dig? Det skal jeg have. Det skal jeg have. Er det en mundemål? Nej, siger du mig. Har vi andre ønsker? Kvindemin. Se, den vil jeg gerne spille for alle de dejlige kælde eller kvinder, som har fået lov at komme her i aften. Og ikke mindst for min egen elskede kone. Jeg er jo så heldig, at jeg har en af de her dejlige, store, jyske, rodige kvinder. En af dem, der skygger om sommeren og varmer om vinteren. Ja, hjemme hos os, der ligger vi ikke i ske, der ligger jeg i læ. Ja, det er så anderledes hjemme hos dig, Henning, kan jeg godt sige. Jeg er mor, der ligger i læ. Kender I godt sangene?
Ej, hvor er det godt for forretningen. Ja, super. Så har jeg også noget at lave, når jeg bliver 80. Måske. Det er altså. Køb bananer. Køb bananer. Køb bananer her hos mig. Kom kun nærmere, kære frue. De bliver sgu ikke snydt af mig. Nej, nej, nej. Køb bananer. Køb bananer. Køb bananer her hos mig. Var det sgu mig, der måtte ud og lægge kassen. Jeg stod og råbte Stop.
så pisser den ned. Her i bær. Nu skal vi til noget. Det er ikke særlig svært. Vi skal synge en masse brøv, der ikke betyder noget. Men samtidig kunne jeg godt tænke mig at se, om jeg kan få jer til at blive lige så grim som mig, mens I synger. Sidder du derovre og siger, at det kan ikke lade sig gøre? Ja, ja. It's in the eye of the beholder. Altså, jeg har det jo sådan, jeg kan leve af at være grim og godt for dig. Ja, du har da råd til stikflæsk. Skal vi prøve alligevel? Well, well, well. Masser af succes, den handler om det, der ligger bagved. For eksempel i aften, der bliver jeg nødt til at runde af, fordi min bil den kører de stykker på motorvejen. Men det ved jeg sgu ikke. Er det ikke lidt tidligt, du begynder at flørte? Lige for at vide, at jeg skal være bedstfar for første gang, men det der er, det er jo egentlig det der med, at man er ude altid. Det er prisen ved at være musiker. Det er det der med den tid, vi undværer vores familie, den vil vi gerne have penge for. Men selve musikken, den er jo ganske gratis. Ja. Og jeg vil jo meget gerne ligge i læge hjemme med lillemor i nat, men det kommer jeg ikke til. Desværre. Du vil ikke læge hjemme hos mig, ja. Kan det? Jeg skal godt være at tage en taxa til Falsterbo. Det er jo pænt, den er. Man kender det. Jeg fik så et billede af Henning midt i natten, der ligger i midten, og så skal en over, når han skal ud af natpesten. Masser af succes. Og det, der hører til. Masser af fede spotlight. Privatliv og musik. Fra job til job. Koncert uden stop. Iskolde garderober, autografer og sceneskræk. Men om natten, der lyset brænder, og bliver stille. Vinder
en masse. Halvtomme glas. Kæftøj og glemte løfter. Kontrakter og gas. Ja, døj, Ulvin. Hey man, prøv på at smide. Jeg spred dine smukke vinger og flyet som en kug. For i nat, når lyset brænder op, og alt bliver stille, er du ene. Åh, så ene. De der søde piger, der render rundt og serverer for jer. Ja, det er mine kollegaer. Kom, op i lufferne. Super. Hvad skal vi så høre? Vi er fem piger. Hvad sagde du dernede? Skal vi have? Skal vi have lidt om dem? Skal vi have? Hvad hedder du, kan du huske det? Senia. Vi skal have en sang. Til Senia, en af mine kommende fans. Det er min monaj, du sidder der. Så jeg kan lige blive pensioneret af. Og I synger den, ikke? I starter bare heroppe. Wow, wow, wow. Oh,
Flyver i dag? Er det din mor? Er det din morfar? Okay. Det er jo ikke alle, der lige heldige. Det kunne meget godt være morfar. Det skal jeg til at være. Fordi jeg ved i forhold, at jeg skal være bedstefar for første gang. Ja. Du må fandme også være 30 år om det. Men jeg har altid sagt til hende, du skal få så meget, som der tilkommer dig, skat. Bare du husker at beskytte dig. Jeg kan nu så den her. Den her sang, den spillede jeg nede i Kosovo i 2004 for 500 unge soldater. Da de havde mistet en kammerat. Det var et meget rørende øjeblik. Så jeg plejer at sige, hver gang jeg spiller den, så kan vi spille den for nogle af de nye. Desværre stadig ikke lige. Men nogle af de drenge, der er ude omkring i verden. Og ikke mindst til dem, der er aldrig noget hjem i livet. Jeg kan høre flyvere i natten. Er det nu, det sker? Er det nu, de kommer igen? Der er lige en lille pause. Jeg sætter lys i mit vindue. Trækker vi nogle stole ned, så finder vi på noget. Kan vi bare kalde dem op? Så laver vi en koncert. Ej, der er ikke så varmt dernede, som der er her. Så hvis jeg nu spiller det sidste nummer nu, heroppe. Så hvad gør vi nu? Og så ro, ja, den starter vi med. Jeg skal smage noget af det, du drikker. Det virker da i hvert fald. Kom, hvad så det så? Nej, hvis vi så spiller det sidste nummer nu, så ro jeg ekstra nummer, så giver jeg ikke mere. Så hopper vi ned under. Og så krog, nej, skal jeg nok holde ud. Jeg skal overnatte.
Ja, vi skal have den her. Ej, det er det. Hjælp mig. Hvor lyder guitar? Ja, den er spritny. Det er fordi, jeg spiller nede på Gran Canaria, der skal jeg nede på søndag. For anden gang. Og jeg er nede i marts også. Og det koster en krig at hive guitaren frem og tilbage, så jeg lader den blive, så kører jeg ny, når jeg kommer hjem. Ja, søndag og 14 dage fra. Og så i marts, ja, 18. 19. 20. Kan vi tage den bagefter hen? Godt, hvad vi ses. Men det er faktisk billigere at tage den med hjem og ned igen. Den var ikke helt billig. Men den her, det er en dejlig slutter. Kan man godt spise, når det er sådan lang? Og det var mere bord 1 der. Er det okay for jer? Kan du ikke lige sige til bedstefar, han skal lige tørre af? Det var godt, men det sidder der nu. Det er så irriterende. Den er der endnu, vel? Sådan, det er stor dig. Det er da træls, hvis ikke man får det at vide, kender I ikke det? Det er med at rende rundt med sådan en, der hænger ud af næsen. Jeg er ikke med. Lokken er slæget fem. Nu går de sidste hjem. Vækker sig lidt til ro. En times tid eller to. Sammen og hver for sig. Jeg ville ønske, at de skulle med mig. Netsværmer. Så må lige vælge. Jeg står heroppe og ligner Johnny Fong Reimer. Ikke? Han løjser, han løjser. Ja, se, han er fest. Jeg tænkte på, hvis I nu alle sammen lader som om I til fest. Og så prøver at køkke lidt om onsdagen. Nå ja, det er sådan en den her dag. Ja. Men så kan du godt lige komme i træning. Du må også godt gøre det lidt, bare det lige meget. Men hvis I lige giver det køkker lidt mad, så er det kun mig, der ser åndssvagt ud. Skal vi prøve det? Natsværmer, så dem, de finder aldrig hjem. De flyver kun forbi til et tilfældigt logi. Sangen om hver for sig. Jeg ville ønske, at de skulle med mig. Tak for jer. Med forlov. Der farve var sæben, men kan du huske det? Så kom vi hver sin vej. Nat i nat skal de danse kun for mig. Ja, ja, hos så tørre. Så er det ikke ved han og slø. Lad nu mere, de vil jo gerne. Jeg tror, de har gjort det før. Så de tusind andre,
særligt tak, fordi vi ville danse for mig. Tak, fordi vi ville danse for mig. Kommer så lidt bag på mig. Hvad skal vi slutte af med her? Kloden drejer. Ah, lille skat, så falder det i søvn. Dagen før var sgu et meget godt gæt. Ja, hej Anna. Hvis din far gælder lov. Hvor lader du skrive dit værtshus? Ah, kan vi ikke tage den ned under? Fordi så er der ikke... Ja. Karoline, den har trillet mig en bussemand. En med slør. En, som aldrig bliver tør. En, som kan holde i 100 år, uden at blive det mindste hår. Karoline, den har trillet mig en bussemand. Se, den har han også lavet på engelsk. Vidste I det? Jeg har den, der kommer her. Carolina, would you roll me a snuddy? One with tail. One that never will go frail. One that can last in 1,000 years. Så kommer der et eller andet her, jeg kan huske. Carolina would roll me a snuddy. Tager sgu lige dagen før. Skal vi ikke det? Jo, og så går vi ned under forsiddelsfesten. Tag det bare roligt. Du har da godt af rørende, kan jeg sige. Men du har da også humor, kan man se på dit tøj. Det er kun for sjov.
Jeg skal lige sige, inden vi går ned under, at det er jo en kæmpe fornøjelse for sådan en mand som mig, at få lov at spille for et godt publikum. Det har også været sjovt at spille for jer. Men har I lyst, så går vi ned under, og har I lyst til at sidde heroppe og bille, så gør I bare det. Lone? Ja, men jeg kom til at love dig noget i går. Ja? Hvor du havde fødselsdag. Og det var, nu har du sunget for os i så mange år, så du synes, at vi lige skal synge fødselsdagen. Det gør vi ikke. Det gør vi, I ikke kender den. Men der er nogen her, der kender den. Så hvis I lige bare stopper, lige hjælper. I kan bare følge det ind, sådan det passer. Ej, det lyder sådan her. I går havde Lone fødselsdag, og derfor har vi fest. Vi rejser af det danske flag for vores fædres gæst. Så lad os synge et blad. Tillykke og hurra. I går havde Lone fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Tusind tak, Ingemar. Nej, du får vel stoppet med mig. Ja. Ja, jo, man skal lige se, om jobbet kan bære så meget. Hvad tænkte du, skat? Ah, jeg fik et par hundrede med hjem, der kan jeg. Tusind tak for første sang. Har I lyst, så ses vi senere. Har I ikke så nyd livet? Livet er en gave. Og prøv at tænke, at jeg vågner om morgenen. Det burde I alle sammen lave. Hvad vågner om morgenen? De siger, ej, fedt, jeg vågner. Og så rejser han og siger, ej, fedt, jeg kan gå. Det bliver en god dag i dag. Der skal ikke mere til. Det hele foregår op i hovedet. Vi ses måske. Og ellers, jeg er nede under. Hvad så? Skal du i skole i morgen? Ja, godt. Det er godt. Du skal lære noget. Du skal lære noget, så det ikke bliver lige så dumt som morgenen.